Velkommen til afsnit 8 af Stemmernes Tårn. Her ligger sedlen, som Ozoen længe har gået med. Og den klinge, der står der, spiller en rolle i dette afsnit. For det er nemlig sådan, jeg er her, at vores tre helte prøver at finde frem til dem. Men tre helte. Fire helte. Jeg vil sige, at Fleisch, det er tre helte og en gammel mand. Men lykkes det at få fat i dem? Eller dør de i forsøget? Der kommer også et afsnit 9. Så jeg kan love jer, at de dør ikke alle sammen i forsøget. Men det er anden sæson, og der kan være folk, der er nødt til at lade lyden. Grunden til, at vi kan lave Stemmernes Tårn her på YouTube, er fordi, at vi har indgået samarbejde med Farve Cigar. Og Farve Cigar, de er den her butik, der ligger i blandet i Odense, Aarhus og København. Nogle af jer måske kender den gamle Dragon's Lair. Det er den. Den hedder i dag Farve Cigar alle steder. Og det er altså der, du kan købe dit rollespilsudstyr. Og de har faktisk netop nu sat et spil frem på hylderne, der hedder Begyndersættet. Og det er Dungeons & Dragons Begyndersæt. Og det, jeg har fortalt om det i introerne før. Men jeg ved antallet, de rigtig godt kunne tænke sig at sælge. Og vi er stadig et stykke derfra. Hvis du kender nogen, der skal prøve Dungeons & Dragons, eller du selv kunne tænke dig at prøve Dungeons & Dragons 5th Edition, så er det spillet, I kan købe. Der er prægenererede figurer med, der er terninger, der er et eventyr med, et eventyr, som flere steder er blevet kåret til, de bedste 5th Edition Dungeons & Dragons eventyr, der er overhovedet. Jeg har ikke selv spillet det nu. Jeg skal helt sikkert spille det på et eller andet tidspunkt. Og det ligger op for mig, at jeg har de her telefoner i øret, og de er løbet tør for strøm for lang tid siden. Men vi skal tage i gang. Jeg håber, I er klar. Jeg ved, Thomas sidder og har klippet afsnittet færdigt, og han synes, det er godt. Thomas Glud, det er ham, der klipper det. Props ud til ham. Også lige props til Anders Lassen, som sidder og laver lyden. Og så props til jer, fordi I bliver ved med at følge vores kanal. Det første afsnit er rundet 100.000. Og det er fandme vildt. 100.000. Hvad sagde jeg? 100.000? Jeg mener 10.000. Men det er også vildt. 100.000 har været helt fantastisk. Men 10.000, det er også godt. Fuck, jeg skulle ikke have sagt 10.000. Det er som om, det kører det hele ned nu. Det er ligesom, hvis man kommer til en og siger, hvad tror du, jeg har givet for de her sko? Jeg fik dem på udsalg, og han siger 14 kroner. Og man siger, nej, 100 kroner. Men, ja, men det er jo ikke. Så, pointen er, vi skal tage i gang med Stemmernes Tårn. Jeg håber, I glæder jer. For jeg glæder mig sygt meget til at vise jer det. Rejser rundt i verden og spiller. Tucson's Justin Bieber, er det det, vi er ude i? Altså, kan vi genkende navnet? Stjerne. Justin Bieber, jeg kæmper med ham. Og jeg tænker, nå, hvor er du sød. Føj! Føj for en uvidenhed. Så er du der igen, Tony. Nej, jeg var med ham der. Nej, det er lige med det hver gang. Det er dig, Tony. Efter din. Tony. Fy for dig. Nej. Man er lige nogle spadere, altså. Velkommen til Stemmernes Tårn. Mit navn er Christian Fældborg Fuglendorf, faktisk, fordi jeg har taget min kones mellemnavn, fordi jeg er en moderne mand. Med mig i studiet har jeg Timmy Søndergaard, der spiller Ozoen, Bart Pirat og Warlock. Og så har vi herovre Jeanette Trierbrean. Det blev lidt russisk. Ja, det er sådan der spiller Killer Killer. Killer Killer. Du har også de høje russiske kindben. Mm. Det er rigtigt, Donald Trumps kone. Godt, når det så er sagt. Når det så er sagt. Og de samme sunde holdninger. Ja. Og indstilling til ægteskabet. Ja, sådan en mur her. Så jeg har den i gang igen. Kan du se, at han mobber igen? Ja, han er totalt mobber. Ej, og vi startede os sidste afsnit med mobbning. Jeg har fundet af, hvad? Han er second wave. Så når man mobber, så skynder Tony sig lige at stab efter. Ja, ja. Men han er ham der. Han er medlemmer. Du er en eftersparker. Ja. Mm. Ej, ikke så hårdt, fordi så... Husk nu, jeg har magten til at slå ihjel sådan her alle sammen. I virkeligheden? Ind i spillet. I virkeligheden kan jeg ikke ret meget. Jeg kan ikke. Prøv lige at se. Hvad har du regnet med? Ej, så meget skal vi heller ikke grine. Ej, hvor vildt. Godt. Og du spiller gadebarnet fra byens sidste stop.
Mm-hmm. Herover har vi Brian Mørk, til jer, der er i tvivl. Det tror jeg. Mørk. Jeg tror ikke, der er nogen af jer, der er i tvivl. For han har været en del af, dansk orange. Fjernsyn de sidste... Lige så lang tid, som du har. 16 år. Jeg tror, du har fjernsynet før mig. 19 år, tror jeg. Du spiller Flight Greve. Flight Greve. Som er karavanevagten, der rejste til Isnar. Og så til sidst. Men ikke mindst. Manden, man burde kalde initiativ er number one. Den første rigtige troldmand i Stemmernes Tårns historie. Den uforlignelige stemme, er der nogen, der kalder ham. The Voice. Manden, der enhændigt lukkede Radio 24/7. Yay! Nej, det gjorde han ikke. Tony Scott, giv ham en stor hånd. Nej, det gjorde jeg ikke. Også jer derhjemme. Hvorfor klapper du ikke? Nå, tror du, vi snakker til folk derhjemme, Gunnar. Jamen, vi skal alle sammen. Tak, det var pænt. Giv ham her. Ja. Det var pænt. Det er søde. Godt. Og når... I er lidt onde, men også søde. Signing your campaign world can be one... Shit, der var en der... Siri! Slot. Nej, du må ikke sige Siri. Nej, det, jeg ved nu. Slot den her. Jeg, det er fordi, jeg kan ikke læse. Siri, spil alle Dungeons & Dragons videoer på YouTube nu. Det er sjovt, det virker. Det fortælles, at guden alle ting skabte alting, og deraf navnet. Han skabte verden Tuson og befolkede den med gudebørn, som så igen befolkede den med elvere, orker og dværge. Mennesket var ønskebarnet, gudefaderen fik med den røde stjerne. Da de fem største menneskeriger var på deres højeste, trådte en troldmand frem. Fortællingen er, at han selv ville være gud. Og han byggede derfor et tårn, der gik helt ind i gudernes rige. Guderne var magtesløse. I et sidste desperat forsøg på at stoppe ham, fjernede alle ting magien fra verden. Guderne forsvandt, og en kæmpe sø blev skabt der, hvor de fem store menneskeriger lå. Det er nu over 500 år siden, og fortællingen om ham er nu gået fra at være historie til at blive til myte, til at blive noget, man fortæller sine børn. Men folk ved Stemmernes Søs bredder fortæller, at de begyndte at opleve uforklarlige fænomener. Og en væsken er begyndt at vokse. Er troldmanden på vej tilbage? En lille gruppe helte har i hvert fald valgt at indfinde sig i kælderen på Amager. Og hvem ved, måske er det dem, der er heltene i savnet. Nå, sidste gang lykkedes det Kalia endnu en gang at redde gruppen og dræbe en varulv. You're welcome, guys. Og da I så kom ind bagefter, troede I var i sikkerhed med en glaspestramte zombie og væltede ind ad bagdøren og bed i halsen på en lille 4-årig pige, der lige inden da havde løbet hen og krammet Osoen og sagt, at du reddede mit liv. Du er min far. det kunne godt have været. Så løb I ovenpå. Børnene blev inde på anden salen, mens I flygtede, I tog ud på taget. Kalia gav noget pølse til børnene. Ej, det lyder så forkert. Det er fint, at det er dig, der gør det. Du gav pølse til børnene. Hvordan kunne du høre det sådan noget forkert? Det lyder som om, at du gav fødevarer til de små... Du har set, hvordan jeg tegner, ikke? Så... Jo, hun tegner rimelig... Jeg har aldrig set, at tegne pølse. Hun tegner sådan noget der. Jeg har aldrig set, at tegne pølse. Ja. Kan jeg ikke tegne pølse, tror jeg? Det tror jeg heller ikke, jeg kan. Nej. Og så løb vi hen over tagene, og så sluttede vi af med en cliffhanger, og så I, hvordan foran jer var der... Flere tage. Og I løber afsted? Vi løber afsted hen over tagene. Jeg har lavet sådan en liste. Jeg skal slå med en 1D4. Eller 1D6. Prøv at slå Timmy. Jeg synes, er det ikke Timmy igen? Jeg synes, vi skal efterlade hende der hos børnene. Og hans nye fine terninger. Vi skal efterlade hende hos børnene. De magiske terninger. Efterlade hvem? Hun er et fifth wheel. Hvem? Hende der pige, der følger med os. Nå, du mener hende, Belinda, der kan heale os? Valeria. Valeria. Hvor meget har hun healet? Hun har aldrig healet mig. Valeria tager med. Et par gange Valeria, hun... Vi kan efterlade dem, der går rundt med rollator. Er du sikker på, at du udgør? Hvor meget bedre jeg ville slå, hvis jeg havde en rollator? Jeg tror, du har permanent disadvantage på alle dine athletics-checks. Det er jeg rimelig sikker på. Hvorfor har vi hende med? Altså, kan hun ikke beskytte børnene? Nej, hun kan ikke. Hun kan godt beskytte børnene. Hun er med i gruppen. De er skrevet. Og de er stadig ikke i det. I er gået lidt væk. Ja, vi er... Fly står og diskuterer med sig selv. Mig og Valeria, vi er gået videre. Ja. Men det kan jo være, hun selv har det en mening om det. Nej, det kan ikke være. Slå igen. Det kan ikke være to. Så lad mig slå en to. Fire. Fire. Godt. Var det varulven? Var det toren? I møder varulven.
I løber bare, I kommer hen over taget, kravler hen over tagene, I er på vej ned mod smuglerens, og lige inden I kommer til der, du kan sådan se det, så ser du, der er sådan en bur op på taget. Og inde i buret kan du se, der sidder to, hvad der ligner. Prøv at slå et, to fugle, sådan. Og sådan, der sidder. Og på jorden ligger der en, en kvinde, der er blevet flået op i ryggen, og hun ser meget død ud. To fugle, prøv at slå et. Jamen det var, hvis I ville se. Prøv at finde ud af, at det var for nogle fugle. Ja, det vil vi gerne. Er det store fugle? Er det undulatstørrelse, eller er det kondorstørrelse? Er det to høge? Nature check? Der sidder to høge. I kan godt se det høge, faktisk. Okay. Den giver jeg. Det er høge. Okay. Høge. En høge, to høge. Jeg er da ligeglad med høge. Ja, fint. Jamen, nu ser du bygningen, der træder frem. De kan jo hente ting for en. Nej. De trænede, men... Det ved vi, hvis de er lukket inde. I en bur? De kan ikke hente noget. Har du noget om en fragthøg? Hvad er det sidste, du droppede en spil? Var det talk to speak animals? Ja, det var ja, med. Det var det. Ja. Jamen, jeg havde lagt den ind. Ja. Nå, men jeg ignorerer dem, og så går vi videre. Okay. Ind til smuglerens sted. Jamen, nu ser du den her bygning. Prøv at låne mig det der papir, hvor du har, så jeg kan vise de andre det også. I ser den her bygning. Det er sådan, vi kan alligevel ikke læse, hvad du skriver. Nej, men der er ligesom sådan to... Ja. Og den står for sig selv. Den sidder ikke op på nogen andre bygninger, så I skal ned på jorden for at komme over til den. Med mindre I vil gøre... I har jo den der planke med. Nej, den gav jeg til børnene. Nå, du gav den til børnene, så de kunne flygte. Det er rigtigt, det var sådan, det var. Den er indgang til sommerland Sjælland på en prik. Så skal vi ind og grave guld. Så det håber jeg da bare, vi har fået badetøjet med. Ja. Bygningen er ligesom lavet af de her to... høje, og så i midten er der en port ind, hvor man kan gå ind. Den til den del, der er til jer, der er til højre, det ligner, der en stald. Kan I se sådan ind i en stald? Jeg kunne altså godt tænke mig lige at tjekke de der to høger. Ja, ved du, det synes jeg, vi skal klare først. Ja. Mens de andre, det er lige ved siden af, så du kan godt blive og stå og kigge på øen. Ja, det er stadig nat, ikke? Jo. Jeg prøver at gå hen til dem. Ja. Og skal jeg lave noget investigation, det skal vel ikke noget insight. Prøv lige at slå. Lægger mærke til, at der går hen, og der ligger faktisk sådan en læderhandske. Sådan en, man kan tage på armen. Den tager jeg på armen. Ja. Jeg er sikker på, det er et kampfugle, det der. Mm. Så prøver jeg at tage noget. Der ligger også de der, man kan tage på dens ansigt, sådan en lille hat. Mm. Ja, men jeg tror lige, jeg starter med at prøve at give den noget af min pølse. Okay. Du havde to pølser. Du har givet den ene pølse til børnene, og nu giver du pølse til hende. Jeg har haft en lille smule til mig selv, ikke? Okay. Så den får en lille nipper. Jamen, den ene af dem hopper sådan hen og begynder at spise derfra. Og så prøver jeg sådan at se, om jeg kan æde den sådan, mens den spiser. Den virker ikke aggressiv på dig. Jeg tror, jeg håber. Den har det der sindssyge blik, som fugle jo har. Jeg er jo ikke fuglemenneske. Kan vi blive enige om det? Det var i sidste gang, der snakkede vi lidt om at være hund- og kattemenneske. Kan vi blive enige om, vi er ikke fuglemennesker nogen af os? Jeg synes, de ser uhyggelige ud, fugle. Men mindre det er ugler, de er søde. Ugler er sindssyge, mand. Nej, de er søde. Det er de har normal øjne, der sidder foran. De der. Cool. Enten ser de syge ud i hovedet, eller så er det ligner, de er totalt retarderede. Jamen, den virker jo roligt. Prøv at slå et... jeg kunne egentlig godt tænke mig, at du lavede et... Vipstjert, en rød kælk, en dum-di-dum-di-dej. En majse her. En majse her. Nature check. Prøv at den kæmper sig mig heller ikke af. Det er et hvad? Er det ikke nature, det er... Ja, plus 3 nature. Det er intelligens. Det er intelligens, ja. Ja, prøv at slå det. 13 plus... 16. 3. Plus 3, ikke? Nature. Jo, 16, ja. Okay. Skal du have altså, menageri med rundt? Hun er et cirkus. Ja, det... Du kan godt... Du ved... På en eller anden årsag, da du var i sidste stop, kan du huske... At der var folk, der ligesom havde duer. Altså, du har sådan, og du kan også huske, at hende... nu kan jeg ikke huske hendes navn, men hende, du var hos. Hun havde duer nemlig. Hende, der døde i branden. Som jeg ikke lige kan huske navnet på. Elvira. Ja. Hun havde duer, men hun fortalte nogle gange om høge for Isnar. Ja. De var meget, meget, meget værd. Ja. De var altid meget trænet. Og du kan godt sådan huske, hvordan hun gjorde. Og du har set handskene, så du kan godt... Ja, men godt, det prøver jeg. Ja. Jeg prøver sådan at se, om jeg kan den der... Hvis du beholder pølsen i hånden? Den har han fået lov til at spise, ikke? Okay. Men den kravler ud på den arm? Ja. Den mest søde af dem, eller hvad det hedder? Ja, den anden, den kom ikke frem, da du stak noget frem. Nej. Og så snakker jeg lige lidt med den og hygger lidt om den. Den kigger for sådan...
Og jeg tænker, nå, hvor er du sød. Kigger den på dig. Og så giver jeg den hætten på. Ja, den tager hætten på. Og så sætter den lige her. Den kravler op på din skulder. Ja, og så skal den med mig. Jeg er ligesom Emil fra Lønneberg. Den bliver spist af hyæne. Hyænen er jaloux. Du samler alle dyr omkring dig. Emil fra Lønneberg havde mere Dr. Doolittle. Ja. Nej, Emil fra Lønneberg. Ventura, ja. Havde Emil fra Lønneberg en hø? Han havde alle mulige mærkelige dyr. Han havde en gris og en hest. Ja, han havde mange dyr. Han havde en halvt høne, ja. Og så havde han en hest, som han kunne tæmme. Det var grisen, der hedder det. Ja, så havde han den, og så en ko også, tror jeg, hvis nok. Okay, som han var den eneste, der kunne mælke eller et eller andet. Og en hø for et savnundsbundet land. Ja. Så, men den kravler op på din skulder, og du kan virke, som om du godt kan gå afsted med den. Ja. Så må jeg lige læse lidt op på, hvad fremadrettet. Jeg havde egentlig ikke tænkt mig... Jeg havde egentlig tænkt mig med, men det er fedt. Gør det. Ja, jeg gør det. Du er med, så jeg finder lige ud af, hvordan det fungerer. Jeg gør det dyr, åbenbart. I andre, mens I er kommet ned til huset, der er sådan stille i gaden omkring jer. Der er ikke så mange skrig mere. Måske er det, fordi det er ved at være morgen. Selv glaspester har brug for deres søvn. I ser den her port foran jer, og et stalddør, der er åben. Er der lys indenfor i nogle af vinduerne? Jeg kan faktisk ikke huske. Der er kun vinduer oppe. Jeg kan ikke huske billedet. Jeg kan huske, om der er... Der er kun vinduer oppe i toppen af tårnet. Du har på den der her hemmelige sædel, Sorin. Der er vindue, der er lys op i det vindue, der er det der vindue, der er over, ikke over stallen. Så nu prøver jeg at tegne det for jer her. Kan jeg lige ikke kravle dig op? I har den her... Hvis I fortsætter, jeg har det her rum her. Jeg er stand-up-komiker. You're somebody's dad. det her, det er stallen, der er der. Og der, det er indgangen. Der. Vi skal lige have dungeon cam på, så folk kan se, hvor dårlig jeg er til tegn. Dip. Jeg har et spørgsmål. Og heroppe i den her heroppe, oppe i toppen, der er faktisk lys deroppe. I den her bygning herovre, der er lys. Jeg har et spørgsmål. Ja. Nu når du har de her fine ting her, hvorfor bygger du det så ikke, i stedet for at tegne en grim tegning? Jeg tænkte, det var hurtigst lige at... Okay. Jeg bygger kun det der, hvis der er kamp. Jeg gider ikke bygge det, hvis der ikke er kamp. Jeg tænker, det er doven arkitekt. Super doven. Det er sådan her, man gør for at speede op. Jeg går hen og tager døren. Okay. Vi skal indenfor, uden fra gaden. Jamen, når du porten der er åben, og det er der også ind til stallen, der er åben begge steder. Skal vi gå ind samme sted, eller når du, der, hvor porten går ind, der er ligesom to døre nede for enden, til hver sin side. Jeg går bare ind i hovedindgangen, så. Du har ikke noget brug stallen til rigtigt, har vi? Altså, vil du have en hest? Det kan sgu godt være, jeg gerne vil have en hest. Det skal det, ja. Jeg går ind i hovedindgangen. Okay. Ja, men det gør ned, vi også, tror jeg. Ja. I kommer ned ud en gang, så er der ligesom en, så er der en dør til venstre, og en dør, der fører ud til stallen til højre. Kan vi lukke porten bag os? Ja. Jeg tror, vi lukker porten bag os. Ja. Kan vi høre noget? Nej, der er ikke, det lyder ikke. Prøv at slå et... Låse døren bag os perception. I kan se, der er sådan en trapjælke, man kan se i vejen. Eller sådan, det tror jeg, vi gør. Ligesom er det under intelligens eller hvad? Perception. The wisdom check. Det er der. Der har du minus 1. Super. Jamen, det finder jeg nok. Men du står 20. Så det var okay. Okay. Du kan høre, når du kigger derind. Du kan høre derindefra, at der er et eller andet, der bevæger sig rundt derinde. I stallen? Inde i den dør, der ligger til venstre, som må være hovedbygningen. Det andet må være stallen, hvis man går ind i den. Men jeg har ikke nogen fornemmelse, om det er en kæmpe fest, eller... Nej, det har du ikke nogen. Du slår ret højt. Du hører faktisk en lille sådan klassisk glaspestram. Okay. Men du kan også høre, at det lyder kun, som om der er en. Jeg kan høre, at der er en eller anden, der har det et virkelig skidt, eller også er en blevet smittet med det der pest. Kan man tæmme en glaspest? Kan man tæmme en glaspest? Skal vi slå inside? Du kan se, give den en hat på og tage den på skulderen. Ja. Nej, det kan du ikke. De kan ikke tæmmes. Der er jo nogle af de der zombiefilm der holder dem jo i bure og sådan noget. Ja, det er frygteligt. Ligesom hende der for Walking Dead, hvor hun har hendes to brødre i snor. Ja, jeg synes ikke, det er fedt. Nå. Det er ikke hendes brødre. Men Kalia fortæller os vel, at hun... Nå, du fortalte os, du kunne høre en. Ja. Så det er bare med at storme ind og tage den med surprise. Eller liste ind og tage den med surprise. Nej, storm. Bare løb den og smadre den. Ja, lad os bare smadre den. Hvis vi råber. Jeg sparker døren op og løber ind og angriber den. Okay. Mens du siger som Chewie. Døren, du sparker døren op, og
Det rum, du træder ind i, der er ikke noget væsen. Der er en trappe, du fører op af, og så er der en en dør på din venstre side. Men der er ikke noget, det var ikke herfra. Du kan også høre lyden nu, du kan høre det sådan ovenpå. Der er en lyd, der går rundt. Skal vi tjekke lokalet først, eller gå videre? Er der noget i det her lokale? Det er ligesom en entré. En trappe. Entré, og så er der en trappe foran en dør til din venstre. Vi kommer på. Okay. Lukker døren efter os. Yes. Vi kommer stille og roligt op ad trappen, og lyden af det her lyd, der kommer, der bliver mere af den. Og I kommer op på næste etage, der er et rum, og foran jer, der er en dør, der fører lige ud. Altså, der er en dør. Og så er der også en dør henne i væggen på højre side. Det vil høre, hvor lyden kommer fra her. Lyden lyder, som om den kommer inden for døren. Ja, bare gå ind og nakke. Altså, den dør, der er på jeres højre side. Vi kan lige liste døren op lidt på klem. Jo, lad os gøre det langsomt. I lægger også mærke til, når I kigger her nu, at det er meget pænere end der, da I var over i børnehjem. I har ikke rigtig været så meget inde i de her huse, men det her kan man stadig fornemme, er stadigvæk dyrere end... Det er en, der er velstillet, der er her. Vi åbner døren på klem og kigger ind. Jamen, der hvor I kigger ind, der står et spisebord, der sådan står sådan skråt i rummet, for ligesom at udnytte rummets størrelse. Der er stole på hver side, og så er der en dør mere, der fører længere, altså der ligesom går... Jeg prøver at lave det. Jeg prøver at tegne det. Fanden med, jeg tegner det. Nej, men vi kan ikke se nogen glaspæsmonstre derinde. Nej, jeg kan lige vise det her. Det er entréen, I kommer op i. Nu skal vi slå os åbenbart. Måske. Ellers har du ikke givet at sætte dig op. Der er jo ingen glaspæst. Zombie. Der er ikke nogen at slås med. Jeg prøver bare lige at vise det her, så I har en fornemmelse af, hvad det er, I ser. Det kan også være, det bare en bævestær, der har lært at lyde som et glaspæsmonster. Og så kan en bævestær... Hvad fanden er det? En fugl. Nå. Jeg tror ikke, vi var fuglemennesker. Er du et fuglemenneske lige? Bævestær. Bævestær. Du, trappen, I kommer op fra, det... Det var utroligt. I kommer op af... Føj! Føj for en uvidenhed! Så sagde du der igen, Tony? Nej, jeg holder med ham der. Nej, det er lige med det hver gang. Det er dig, Tony. Efter din... Tony. Fy for dig. Man har nogle spader, altså. Jeg gør det på en anden måde. Det havde jeg. Nu gør vi det uden det der gulv. Der hvor I kommer op... Lige prøve hurtigt at se, hvor godt jeg kan lave det her. Jeg har aldrig set så godt et rum. Døren, der går videre der. Så er der også en dør herovre. I kommer op ad trappen herfra. Jeg viser det også til seerne hjemme lige om lidt. Et sekund. Jeg havde ikke gjort klar til det her. Helt kæmpe idiot. Jeg vidste jo godt, det var her, I ville gå over imod. I'm an idiot. Vi er så forudsigelige. I'm a little idiot. I'm a idiot i kælderen på Amager. Ja. Det kan også være noget med Tucson. Local reference. I kommer op ad trappen, der kommer herfra. Der ligger vi lige det her. Det er trappen. Så kommer jeg op i det her rum. Og det er herindefra, I hører lyden. Mhm. Ja. I går hen og åbner døren op på klem, og derinde kan I se, der går en enkelt glaspæst ramt rundt derinde. Det er tydeligvis en kvinde, slankere statur, en kjole på, men stadigvæk med det karakteristiske slimede hud, der er løbet af. Den har ikke lagt mærke til os? Nej. Nej, det har den ikke. Det kan være, jeg skulle lave et backstab. Det kan være, det skulle. Men så skal jeg vel slå initiativ, og så hvis jeg slår 5, så... Du kan godt prøve at lave sneak, så du kan snige dig ind. Så skal du ikke bruge initiativ. Men inden det, jeg kaster lige Unseen Servant. Ja. Som en spad. Ja. Må lige låne min... eller... pen. Og så giver jeg den... Jo, du har sådan en, så har du den. Så giver jeg den her ordre. Så meget visketiske. Okay. Snige noget med dig. Jamen, den... Hvor langt væk kan den bevæge sig fra dig? Var det...
ved du, den tager vi. Den bevæger sig, forsvinder afsted. 60. Ja, den bevæger sig forbi, hvad hedder det, den der glaspisseramt uden problemer. Vil du prøve at snitte ind på den? Ja, det vil jeg. Jeg giver lige min hø til den, der tør at tage den. Okay, så prøv at slå et... du laver sådan en snige ind på den, så laver vi et slag mod en anden, så laver jeg et perception mod din mod dit sneak. Det er den lille der. Prøv at slå. Fuck. Shit, man. Ja. Prøv igen. Blev den blunt god? Det er fordi, I ved godt, det er den bark, I skal slå i. Det er ikke ved siden af barken, I skal slå. 15 plus 4. Okay. Det er meget godt. Ja, det kan du godt, fordi den jeg kan se, den har en passive perception. Den er op der. Du kan godt snitte dig til på den. Med min plus 1? Ja. Tjik, tjik, tjik. Vil du så stab den? Ja. Så slå, om du kan ramme den. Du rammer jo ret meget uden problem. Prison stab den? Ja. Hvad med en plus 1? Hvorfor vil du ikke kigge det? Fordi jeg... 5 plus... Du rammer. Ja. Du skal kun slå 2 for at ramme. Den er absurd dårlig. Så okay. Giv den skade. Nå. Plus din sneak attack. Samtidig. Mm-hmm. 13. 13 skade. Du har givet den der vinder sig om nu. Og så begynder kampen. Skal vi slå et initiativ, eller er det bare mig? Ja. Nu skal I slå et initiativ. Nå. Det var ikke særlig godt. 11. Nej, det var det ikke. Hvad har du? 11. Ja. 14. 11. 16. Okay, så er det Brian, der starter. Hvilket er fuldstændig vanvittigt. Ja. Brian, du står over ved døren og har ligesom åbnet døren stille og roligt op, så Kalia kunne liste sig ind. Du ser bare, hun det lykkes ind lige at stabbe den en gang. Den vender sig også sådan om mod Kalia, den har ryggen til dig. Du kan løbe mod den. Hvor langt væk, hvor du siger, den er fra mig? Du kan godt gå over til den. Den er vel 3 meter fra dig. Okay. Jeg går en ende på den. Bagfra. Mhm. Ja. Ja, okay. Krikke. Hvad slog du? 20. Okay. Hold op. Prøv at slå skade. Hvordan var det nu med 12? Hold op. Det er faktisk 15, ikke? Så det, hvad er... Du er rimelig god til at slå skade. Hvad er kritikerting? Du har ramt den her time. Den er død. Den splatter fuldstændig ud. Det går så stærkt, de to andre når slet ikke at reagere. Kan lige hoppe bare lige op, og det du ser, hun ikke får den ned, så har hun lige, trækker hun lige hovedet tilbage på den, og så hakker du den en gang i halsen. Nice. Og hun falder til jorden, og det der slim begynder at glide af hende, mens hun ligger, og langsomt er nærmest skelet, I kigger på. Det er, også, det er godt, du også kan afslutte en kamp en gang. Det er godt, du også kan afslutte en kamp en gang. Prøv at sige det igen. Ja. Afslutte en kamp. Afslutter. Det er min hørelse. Det er det står, når man en af os. Ja, men så er der egentlig forholdsvis stille. Det gik så stærkt, der er ikke rigtig nogen andre lyde. Hvad er der i rummet? I rummet er et spise, ligesom et sted, hvor man... Hvor var det, vi så udefra, der var lys? Det var oppe i etagen, højere oppe der. Der er en etage mere. Okay, og trappen, er den trappe, vi kommer op af, fortsætter den? Ja, den fortsætter en etage højere op. Ligner det, der er noget inde i lokalet, sådan? Du kigger ind i det lokale. Der er et lokale mere her. Ja. Er der mad derinde? Der er et rundt bord, og så er der sådan ligesom bogreoler. Okay. Der er ligesom 3 bogreoler. Der er sådan, eller 2 bogreoler, sådan store bogreoler med... Hvad hedder det? Gamle... Vi kigger på titlerne, er det noget? Ja, jeg spørger lige. Jeg tager lige... Hvad siger du? Jeg vil bare sige til Renrejser, for jeg er ikke så god til at læse. Kan du se, om der er noget vigtigt for os? Du går ind og kigger, og nogle af bøgerne kender du. Kjeldshus, der er nogle fortællinger. Der er nogle... Stig Larsen, Mænd, der hedder kvinder. Der har dem læst. Der er Jussi Alda Elver. Jussi Elver Olsen. Jussi Elver Olsen. Det var det, jeg skulle have sagt. Jeg ramte det siden. Nu klipper lige til, jeg siger det. Jussi Elver Olsen. Sjovt. Der er en enkelt bog, du lægger mærke. Du er stand-up komiker. Jeg er altid god anden gang. Jeg havde fundet på det, man. Den sagde ikke klik, vel? Jeg har ikke sagt noget. Jeg skal bare lige 100% være sikker. Fordi det ville være så ærgerligt. Alt det her, det er det gode. Klik. Vi skal se, om det kører kraftedeme stadigvæk. Sygdom. Vi skal se, om der er noget om sygdom. Om glaspest? For eksempel, ja, eller? Vi skal lige se. Jeg kigger, er der nogen... Du ligger, når man, en af bøgerne, du får fat i, det er sådan lidt... En der er også en sarbladet joke et eller andet sted, kan jeg mærke. Nej, okay.
En af bøgerne lægger du mærke til. Der, som om, når du har sådan en fornemmelse, når du kører hænderne henover. Lige hvis du kommer henover en bog, så kører din hånd sådan tilbage. Du kan mærke, hvad er den her? Den er det gode. Som om der er... Som du kan... Du kan lugte magien. Hvor mange bøger finder du? Det kunne godt være en spellbook. Den er ikke tyk. Den er tynd, en. Jeg trækker den ud. Hvad hedder den? Hvad er titlen? Titlen, det er sådan en... det er læder, der er blevet farvet sådan blåligt. Den har sådan to streger. Der står ikke noget på den. Men når du åbner den... Jeg åbner den. Så kan du se, det tydelige sprog er magisk formularsprog. Dun, dun, dun. Imodium. En ting, du lægger mærke til... Det skal man bruge mod forstoppelse. Oh, eller for forstoppelse. En ting, du lægger... Absolut. En ting, du lægger mærke til, det er, der står sådan noget magic. Sådan magic. Hey guys, den er på engelsk. Magisk. Oversat. Australisk magisk. Magisk pil. Magisk pil. Det er ikke en spil, du har sådan... Har du været kældsøs? Prøv lige at slå en gang et... Fanden kan det være? Magisk pil. Hvad må det kan være for en spil? Kan det være en... Arcana. Magisk pil? Ja, men lad os lige se, hvad er det egentlig for noget, du slår? Prøv at stille intelligens til. Prøv at lave det investigation. Om 13. Kelsus har fortalt om den her formular. Det var en meget, meget effektiv formular. Det var faktisk den allerførste formular, elverne lærte de fem første menneskefamilier, at der blev trømt. Det var sådan, at ingen mennesker kunne magi, så udvalgte elverne fem familier, der de lærte at lave magi. Så det er en lille tynd bog med én spil i? Der er to. Der er ikke noget mere tekst i, men den kan du ikke lige tyde nu. Men du kan bare huske, at Magic Messer var særlig, for det var den første spil, man lærte, mennesker nogensinde lærte. Hvad level er den her? Hvad er med? Et. En level 1. Men du kan huske den, fordi Kelsus sagde, at det er en magisk pil, du kan lave, og så rammer den. Den rammer altid. Den rammer altid? Man skal ikke slå? Den rammer altid. Det er smart. Nå, det var det. Der er ikke mere inde i rum. Altså, så er der et dejligt bord. Hvorfor er det dejligt? Er der nogle bøger med billeder i? Der er en enkelt bog, med et enkelt, der er lidt billeder i. Troldmanden Pixie har lavet den. Nå, men da du bladrer i den, så ser du sådan en... der er faktisk flere, der er ligesom skrevet teksten under. Du kan ikke læse teksten. Mm. Men du ser på billederne, at det er sådan en sørøver. Og du kan se, der hvor du bladrer sådan tilfældigt op, at han er i gang med ligesom at tage en masse lig og sy dem sammen. Og så han sejler. En tømmerflod næsten, han laver. Ja, nærmest en tømmerflod sejler han afsted. Og da du bladrer hen til slutningen, så kan du se, hvordan han... han dræber en kvinde til allersidst i den. Han er helt manisk i sit blik. Det er en historiebog? Ja, lige den. Okay. Den tager jeg med. Ja, jeg gør det. Jeg tror, der er ikke nogen bøger om fugle, om høer, om en hø, flere høer. Høje. Der er ikke umiddelbart en bog om fugle. Der. Er der en bog med 20 sprog? Ikke her. Er der en bog, der ved om Kamasutra? Der er en, men den er uden billeder. Hvor? Billedet der. Jeg kan ikke læse. Er der noget om pisse? Hemmelige døre. Altid hemmelige døre på biblioteket. Lad os hive dem alle sammen. Jeg hiver alle bøgerne ud. Jeg smider dem ud og kaster dem på gulvet. Alle sammen. Der er ikke nogen dør, der åbner. Pis. Nå. Men vi kan short rest. Ja. Skal vi ikke lige tjekke, hvem der er ovenpå? Jo. Jeg har nu, det behøver altså, ikke. Hver gang, at vi... Går en etage højere? Skal vi ikke... Men nej, der var jo ikke flere. Vi hørte jo, der kommer en. Jamen, det kan være, der er en, der sidder stille lidt op, ja. Okay. Så meget larm. Hvad med, at vi tjekker den dør, inden vi går op, så vi ligesom har ryggen fri? Hvad var det? Den der? Den der. Ja, vi går ind. Jeg åbner den langt. Jeg går hen og åbner den langt. Du ser en lille stentrap, du kommer udenfor. Der er en lille stentrap, der går opad, og så en terrasse, der ligger ved siden af dig, hvor der står nogle planter. Lad os lukke døren udenfor? Og short rest. Mm. Altså, nu tager jeg sgu lige tegner det her. I får det her nu. Okay. Er der andre, der vil have noget baconurt? Lige... Nej, ikke noget tyggegummi. Ellers tak. Så er tyg lige færdig. Folk hader det. Jamen, bare fordi, det er sådan lige... Ja, men det, folk, så bliver folk sure på mig og skriver, gid lad være med det.
Få hende til at stoppe. Jeg myrder hende. Det er kun Timmy, de elsker nok til, der han også kan tyk-tyk-gummi. Jeg må ikke tyk-tyk-gummi. Hvad som helst. Ingen tyk-tyk-gummi. Jeg vil gøre en tyk-gummi sexet. You choose sexy chewer. Du kunne skide din bror og gøre det sexet. Luk øjet lidt. Ja, det er det. Det er sexet. Ja. Og lige det gavtyv-smil der. Nu viser jeg lige... Hold op, det er fandme et arkitekthus, der vil. Hvor er... hvor mit... hvor er det henne? Dungeon Cam. Der, Dungeon Cam. Og vi er, og vi er på første sal. Dungeon Cam. I gik ind af den her, dør, der er her, eller port, den er lukket nu. Inden for enden af den var der en dør, der kørte en dør, der gik den vej, altså ind i bygningen, den. Og så var der en dør, der gik ud i stallen, der var her. Yes. Så gik I ind her, så gik I op ad en trappe og kom herop. Den dør, I nu vil gå... Jeg skal lige... Det er sådan her, den går lidt længere ned, sådan der. Den dør, I nu vil gå ud af, det er den, den er her, ledig. Så kommer I ud på den terrasse, der ligger ovenpå, der hvor portområdet var. Er det meningen? Ja. Vi skal lige her. Okay. Jeg tænker, luk døren, gå op og tjek tårnet, inden vi gør andet. Væk med Dungeon Cam. Ja. Luk døren igen, og så går vi op ad trappen til næste etage. Okay. Og der er en trappe, og den, der er en stentrappe foran dig, og op for enden af den er der også en dør. Så der er en dør, der fører ind i den bygning, der ligger oven på stallen. Okay, ja. Ja, det andet tårn. Ja. Men vi kigger der tårn færdig. Okay. Vi går på lyset der. Okay, jeg skal lige finde. Jeg er sikker på, at det gør noget forkert. Åh, stemmernes tårn. Det her, det var jeres bibliotek. Ja. Den her notesbog. Den, i øvrigt, det der også er i den her notesbog, det er jokes. Det er både stand-up, det er både min stand-up ting og min Dungeons and Dragons ting er i en notesbog. Det er lidt dumt. Jeg håber, noget af det bliver blandet. Ja, det vil være fedt. Publikum, slå initiativ! Altså, kaster jeg charmepørsen. Nå, jamen, I kommer op, og det her er et stort rum, I kommer op i. Og i det, der er et... der står en statue i midten af rummet. Og det statuen, det er en... der står sådan en mand med sådan en lut. Meget pæn. Okay. Flot fyr. Han har... altså, nu er statuen, den er bronze. Mm. Men den er stadigvæk lavet lidt større. Altså, er nu er der nogensinde været ved Memphis Mansion i Randers? Ja. Ja. Der er en Elvis-figur. Har du set den Elvis? Der står en Elvis-statue. Ja. Og når man ser på den, så tænker man... Gud, var han så lille i virkeligheden? Og man bliver faktisk overrasket over det. Jamen, den er nemlig en tjenestørrelse, og man bliver overrasket over det. Men her det, kan man se, at den er lavet større, end personen nok har været i virkeligheden. Er der nogen sådan, du ved, et lille skilt, hvor der står... Jamen, du kan se ned under, der står Duran Måneskær. Duran Måneskær. Wild boy. Og henne der er fire vinduer, to på hver væg. Altså, den ud mod vejen, og så til bag, det der må være bag huset. Wild boy. Og så er der et så hænger der og på væggen der hænger sådan et kort, hvor der er over 1000, og der er tegnet streger. Var der 1,82? Og lavet hvad for noget? Elvis. Jamen ja. Godt tjekket. Bare lige tjek. Du skal lave et history check. så er der sådan der er ligesom korter der er tegnet der er skrevet noter. Det er umiddelbart et sprog I kan forstå. Og så er der et skrivebord i hjørnet. Skuffer i skrivebordet? Ja, der er et par skuffer i skrivebordet. Der er, når I åbner, hvis går I hen og kigger i det? Ja. Okay. Det er hen, der er lys, ikke? Jeg går hen og tager luten, og så spiller jeg lige en lille melodi. Men luten kan du ikke tage, det er en statue, der står, men den er ligesom lavet i bronze, står den. Og... Du skal tage hele statuen og spille på den. Ja, det gør jeg. Jeg prøver at åbne skufferne. Jamen, nede i skuffen, der ligger sådan en blæk og en fyldepind. Eller der sidder en fyldepind, den står op på... Eller ikke en fyldepind, en fjer, du kan skrive med. Men der står blæk dernede. Der ligger også noget farveværk, umiddelbart. Der ligger en... ligger et sejl. Et sejl til at lave i voks. Og lave et stempel? Nej, er der dut på blækken? Hvad hedder det? Er der låg på blækken? Ja. Fedt, jeg vil have blækken. Du tager blækken? Yes. Og der ligger også tatoveringsudstyr. Blækhus. Ja. Moderne? Nej.
Der ligger sådan et blækhus, så ligger der papirer og lidt forskellige skrædder. Men sejlet, hvad, det, hvad det er, sådan, er det sejlet for? Det, så han kan trykke det ned i, i blækken. Men kan man læse, hvad det, hvem det hører til? Er det en organisation? Jamen, eller? Der, er et, der er ligesom bare en... der er en... hvad hedder det? Der er sådan en flamme. Der er en flamme, og så ser man tre måner over flammerne. Skal vi bruge den noget? Det er ikke mig, der har det der hemmelige papir. Og det er det, der er her i rummet. The rainbow. Nå, jeg leder efter hemmelig dør. Jamen, så slå et vi har faktisk ikke rigtigt. Har vi fundet en hemmelig dør? Investigation. Jo? Ja. Jo, tilbage. Før vi optog. 16. Ja, før vi optog, ja. Fandt vi faktisk en hemmelig dør. Jamen, du går sådan rundt og, og kigger i andre, og har ikke sådan hun lige lagt mærke til det, men du går sådan rundt og kigger lidt for sådan uden, der nogen, og du lægger mærke til hende ved statuen. Der kommer vind ind, når du tager din hånd ned på gulvet og kører, så kan du mærke, at det trækker lidt. Ja. Sådan en statue, kommer der luft ind. Og du lægger også mærke til på gulvet, at der er ligesom sådan lidt slidmærker. Det er forsøgt skjult, men da du har skubbet sådan skubber tæppe, der ligger ligesom et tæppe, nogle tæpper rundt omkring på gulvet. Du skubber lidt, så du kan se, at der er sådan et slidmærke, som om der, at statuen har været blevet skubbet, kan skubbes til siden. Jeg skubber til statuen. Du kan godt, du lægger nogle kræfter i, og statuen kommer til siden. Rører sådan, og ned under, så er der en trappe. Det her er ikke en stor vindeltrappe, men det er sådan ligesom, I kender, sådan en lille, tynd jernstoltrappe. Og ned, der fører ned igennem, I er jo her oven på det her. Og det der hulerum, I kan se midt i Dungeon Cam. Det der hulerum, I kan se, der er her. Der fører sådan en jerntrappe ned igennem. Længere og længere ned. Jeg siger de andre. Jeg har fundet en hemmelig gang. Jeg synes, vi kan gå ned og tjekke. Skal vi ikke lige prøve at lytte en gang? Brian lytter. Nej, Flash lytter. Jamen, prøv at slå. Hvem har bedst hørelse? Nogen har taget alle terningerne. Og gemt dem lige på den anden side af dimsen. 20! Jeg kan høre alt. Du kan faktisk høre noget dernede. I andre har ikke en jord selv. Elveren er sådan helt overrasket. Hvordan kan du høre det der? Der er ikke noget at høre der. Men du kan høre sådan ligesom en, der... Der er nogen, der skider. En, der... Måske er det en, der trækker vejret. Du kan godt lyde som skidt. Nej, men du kan ikke... Det er bare en der er bare et eller andet. Det er svært at høre, men det... Det er lidt ligesom, når man har små børn. Nogle gange kan du alligevel, når de ligger og sover, så kan du alligevel høre, når du lige, man er inde i soveværelset, så kan man lige høre, der er, de bevæger sig. Du har lige den der bevægelse. Der er en eller anden bevægelse. Mere kan du ikke. Der er en eller anden bevægelse. Lad os være stille. Vi lister ned ad trappen. Okay. Skal vi i... Hvilken rækkefølge går I? Det betyder, jeg går først. Du går først? Okay. Jamen, jeg har devil's sight. Jeg kan se mig. Du bevæger, I bevæger stille og roligt ned ad trappen. Jeg gemmer mig i... Du forsvinder ind i mørken. Ja. Jeg laver et... Ja. Du, I ligger slet... Kalia, hun forsvinder ind i skyggen. Bevæger sig bagerst. For ellers kan du ikke rigtig... Ah, kan du ikke rigtig gemme dig. Du kommer ned. Og da du kommer ned fra enden af den her jerntrappe, så kigger du ind og på gulvet. Du kan se, der er sådan en, der er et bord i rummet. Det er du kan også fornemme, at I er kommet under stueplan, I er under jorden nu. Og du kan se, at der ligger en skikkelse på gulvet over den ene side, og på bordet kan du se, der ligger noget på bordet umiddelbart, men det har lidt klæde over sig, det er lidt svært at vurdere, hvad det er. Skikkelsen, er det en han eller hun? Jeg kan egentlig se ham. Umiddelbart fornemmes det som en han. Det ligner en, han har kravlet, og så nu ligger han stille. Så hvad er det, om han er gået ind i en fælde? Og det er derfor, han er faldet om? Vil du godt prøve at undersøge ham? Jeg prøver at lede efter fælder først. Hvad er det? Er investigation? Ja, det må være en investigation. Hvor er det? 17. Okay. Umiddelbart, når du står sådan... Det er et hurtigt investigation, fordi ellers så skal du bruge tid på at gå rundt sådan og teste det hele af. Og sådan. Umiddelbart kan du ikke se... Der er ikke noget, der springer i øjnene, at du vil sige, det her det er en fælde. Udover, at han ligger der, og det kan være, at han vil lokke dig ind. Den fornemmelse har du. Men han kan også godt bare se ud, som om man har hårdt såret. Du kan også mærke til, at der er lidt blod på jorden. Jeg går hen og trækker ham om på ryggen, så jeg kan se, hvem han er. Det er han, du genkender ham. Det er statuen. Det er ham, der har været lavet som statue. Ah. Han ligger på jorden. Duran Måneskin. Han er ikke død. Var det noget? Træk vejret. Og så er der bordet, det der klæde over. Jeg går ind til bordet og kigger, hvad det er.
Du klarer jo klædet til side. Ja. Ellers skal jeg ikke se det her. Der ligger et svær på bordet. Hvilken slags svær? Et short sword. For dig. Ja, det er et sjovt, det er for et human, er det sjovt, så for en gnom vil det være et enormt sjovt. Er det et specielt svær? Det er pænt, det er et flot svær. Det er meget elegant. Ingen mærker. Meget smukt. Magisk. Han siger, hvordan er I kommet herned? Vi fandt en hemmelig dør under statuen. Hvor vidste, hvordan kunne det ikke? Er der nogen af jer, der har noget vand? Jeg giver ham noget vand. Jeg er nødt til at blive hernede. Hvis jeg bliver på overfladen i længere tid ad gang. Jeg er syg. Jeg er syg af plæsten. Har du glaspest? Ja, men så længe jeg er under jorden, bliver jeg ikke ramt af flere. Hvordan smitter glaspesten, siger jeg, tager skridt tilbage? Glaspesten smitter. Men nu, der bliver, jeg ved ikke, om jeg oplevede, der nogle gange kommer nogen. Jeg vil nærmest kalde det en puls. Et eller andet, der bevæger sig igennem luften. Der er sådan, man kan mærke det indeni. Ja. Det er kun på overfladen. Så længe jeg er hernede, bliver jeg ikke syg. Jeg bliver ikke mere syg. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg beder Valeria om at lige kigge til ham. Hun sætter sig ned og begynder at prøve at pleje hans sår. Mm. Har han sår? Ja, han har et stiksår. Jeg blev stukket ned af min forbandede tjenestepige. Hun går rundt op. I må have stødt på hende på vejen. Hun er død. Godt lavet. Jeg prøvede at gøre det samme, men jeg havde ikke vidst, at hun var så tæt på at ændre sig. Jeg har ikke stødt ind i det her før. Jeg har rejst vidt omkring og var egentlig kun kommet til den her åndssvage by for at sælge det dumme svær. Hun kigger op på det. Det her, det er et enkelt af mine... Han virker omtoget, som om han prøver at finde ord, men han er sådan svært. Kan vi gøre et eller andet for dig? Jeg tager sværet og siger, hvad kan du fortælle mig om det her svær, siden du vil sælge det? Ja, det er bare et almindeligt... det er bare pænt stand. Det er bare et almindeligt... et kort svær. Det er ikke noget særligt. Det er meget, meget pænt stand. Ja, det er jeg enig i, siger jeg, og tager det ind. Er der ikke det? Altså, der er en statue af en mand, som kun er kommet til byen, fordi han skulle sælge et pænt... Det er en statue, han har med rundt, eller hvad? Svær. Jeg har flere af de her steder rundt om. Hvem er du? Mit navn er Duran Moonskær. Mm. Jeg er bard. Jeg rejser rundt i verden og spiller. Tucson's Justin Bieber, er det det, vi er ude i? Altså, kan vi genkende navnet? Stjerne. Justin Bieber, jeg kæmper med ham. Kan vi genkende navnet? Prøv at slå et history check. Er det kun Brian, eller? Hvad, du slog med en 12-siders, ikke? Nej, jeg slog med en 12. Hvad slog du? Jeg slog 11. Nej, det er ikke det navn, du har. Det er ikke navn, der springer jeg sådan. Jeg har et par steder rundt om. Jeg har også et enkelt sted i Tinkertu. Rejser frem og tilbage mellem de her to byer og finder nogle. Jeg har optrådt alle steder, der ligger imellem hertil. Jeg skal bare... Jeg er bare lige nødt til at komme, og så skal jeg nok komme videre. Sværet, hvad hedder det? Det er ikke noget værd. Jeg har det bare liggende her. Ja, hvis det ikke er noget værd, så har jeg ikke noget måde, jeg tager det. Jeg giver ham 5 guldstykker for sværet. Hvor længe har du haft glaspest, og hvordan opdagede du, at du havde glaspest? Okay. Jeg har været rundt rigtig mange steder igennem mit liv. Der er en mand, der fortalte mig her i byen. Han ved ting. Jeg ved ikke, hvor han ved det fra. Han fortalte mig det. Det handler om templet. Shudaku-templet, der ligger ude i... Øst for Isnar. Det har vi set. Ja, du har set det. Der ligger... Ja. Det skulle komme derfra. Jeg var ikke ramt Isnar endnu. Hvad har ikke ramt Isnar endnu? Det havde ikke ramt Isnar, da jeg kom hertil. Så for et par døgn siden kunne jeg begynde at mærke, at de her pulser, tryk, komme. Noget at snakke med. Jeg snakkede med min kontakt i byen, og han fortalte mig, at det var vigtigt, at jeg holdt mig under byen. Men lige pludselig begyndte byen at gå mok, og folk angreb hinanden. Jeg flygtede hen til min nydmyge bolig, eller
Det er ikke ydmygt, det er en flot bolig. Jeg har tjent mine penge. Alt er redeligt. Så Bart, jeg vil gerne have det der svært tilbage. Det er mere værd end 5 guldstykker. Jeg er mere... Og så har jeg bare gemt mig hernede under jorden. Jeg ligger cirka halvanden døgn. Der har du en sølvmønt til. Men spørgsmålet er, altså, hvor meget er det værd for dig, hvis du alligevel bløder ihjel hernede? Så tag dine 5 guldstykker, tag Valerias hjælp, og så er vi kvitt. Ja, hvis... Lidt lystent, lidt skummelt. Livet er hårdt og uretfærdigt. Ja, det spørger jeg rent om. Vi havde ingen problemer med at dræbe et helt børnehjem, men en enkelt mand er... Hvorfor faktisk, vi havde problemer med at dræbe børnehjem? Jeg vidste, at dig, der snakker om at dræbe børnehjem. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvor længe jeg overlever. Jeg ved ikke, om jeres skønne pige her, der er i gang med at forbinde mig. Jeg vil bare... Hvis I støder ind i en mand ved navn Floris Ivan... Han er død. Så kan han vise jer ud herfra. Han kan ikke være død, jeg snakkede med ham forgårs. Altså, han sidder i livet. Så han vent. I fandt der hans... Ved du, hvor Floris Ivan er han? Det er dog, som han lærer. Nå, så... Hvor Floris Ivan er han? Floris Ivan? Floris Ivan var ham, vi ledte efter, da vi gik ned. Han holder til op ved... Ja. Der ligger nogen... Jeg ved ikke, hvorfor jeg fortæller jer de her ting. Der ligger et teater nordhop fra. Uh-huh. Teateret er godt. Det er ikke, jeg har spillet der nogle gange. Det er ikke noget, jeg er ikke imponeret. Nej, men du har også spillet mange steder. Men, det er uvigtige detaljer, men synes jeg. Det er skalkeskjul. Floris Ivan holder til under. Hvis I finder ham, så... han vil glæde sig til at se det svære, du har på dig. Så kan vi jo sælge det til ham. Tilbage til mit tidligere spørgsmål. Er der noget, vi kan gøre for dig? Hvis min søde pige her kan stabilisere mig, så... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Templet skal stoppe. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme væk herfra. Hvordan kunne man stoppe templet, ved du noget? Jeg har ingen idé om det. Floris Ivan siger, det bare handler om templet. Det handler om templet. Og hvad er... ved du noget mere om templet? Jeg har aldrig været ude ved templet. Nej, ved du mere om templet? Nej. Hvad var det, templet hed? Sudoku. Sudoku? Er der nogen, der skriver det ned? Det har vi glemt om 30 sekunder. Må jeg låne, hvor den anden... Sudoku-templet. Nej, ikke... Det er et talspil. Nå, det kender jeg. Sudoku. Det kender jeg ikke, den er talspil. Nå, ja, det er også langt ude på, man spiller det. Men vi kan jo ikke rigtig gøre, giv mig noget vand, og så prøv at se, vi skal fandt Floris Ivan. Langt ude ja, det er øst for byen. Øst for byen. Hvis I finder Floris Ivan, fortæl ham, jeg ligger her. Han vil tro på jer, når han ser, at du har det svært. Og så... Så hils at sige... Hvem tilbeder hvad i Sudoku-templet? Jeg ved ikke, det er et gammelt tempel. Det er en... Floris Ivan fortalte mig, det er... Har det noget med troldmænden at gøre? Nej, jeg ved ikke. Det er templet er ældre end de... Det er en... Det er et gammelt tempel. Det var der... Det har været der længe. Kører det meget rent. Det har været der meget længe. Jeg ved ikke, om det har ikke noget med troldmanden, han findes ikke mere. Jeg prøver at gennemskue om, om jeg kan... Gennemskue, om han lyver, eller om han skjuler han noget, eller fortæller han alt, hvad han ved. Ja, prøv at slå. Og det er jo... Insight, ikke? Insight, ja. Der har jeg plus 1. Jeg slår 8. Okay. Du har ikke nogen fornemmelse, at han lyver. Okay. Men omvendt kan du sige, hans situation heller ikke... Han har ikke nogen større grund til at lyve. Det kan godt være, at du har en fornemmelse af, at der er nogle ting, han holder igen med, men umiddelbart virker han... Han virker som en utroværdig person, der virker som om, at... Han ikke rigtig har noget ud af at lyve, selvom der selvfølgelig er ting, han ikke siger. Kan man blive kureret for glaspest? Noget om det? Jeg har aldrig hørt om det før. Nej, men det er bare... Men jeg er en ydmyg spillemand! Jeg prøver bare at forstå hans endgame. Giv mig min lut! Hvis jeg skaffer min lut, den ligger op. Jeg ligger i min soveværelse, over på den anden side. Så det er vigtigt at få dig at få en lut, end det er, at vi henter noget mad og noget drikkevand til dig, så du kan overleve hernede. Det er vigtigt, at I får fat i Floris Ivan og fortæller, at jeg er her. Hvorfor? Fordi Floris, han ved, hvad vi skal gøre. Nej, han ved alt. Hvor ser du din lutlov? Det går i soveværelse. Det går i min soveværelse over på den anden side. Jeg henter lutlov. Noget for det, hvis vi... Nej. Du forsvinder. Brian, eller Flysgrave, han går op. Jeg konfererer lige med de to tilbageværende i gruppen der. Siger, hvad skal vi... Skal vi efterlede ham? Skal vi hente Floris Ivan, eller skal vi bare prøve at komme væk fra byen?
Det lyder som om, det var Floris Eivind, der havde vidst, hvordan man kom ud af byen. Ja, kan du ikke rette på din... Jeg tror, den hoppede... Den skal lige hoppe lidt tilbage. Sådan her. Ja. Det virker som om, det var Floris Eivind, der vidste, at man kom og ud af byen. Og hvorhen var det, at Floris Eivind gemte sig? Det var oppe ved teateret. Det er ikke langt fra. Nej, det er nemlig ikke langt fra. Men jeg tænkte, det var bare mere i din karakter og ligesom... Nå, ja. Alright. Jeg vender mig om, efter at have snakket med Kali og Rena og siger, okay, vi går hen og ser, og vi kan finde Floris Eivind. Mm. Hvad er det værd? Hvis du får fat i Floris Eivind, så kan du beholde det svært. Og de 5 guldstykker, jeg lige har givet dig. Ja, tag det. Jeg har ikke brug for 5 guldstykker. Nej, men det er også 2 ting, han kunne beholde alligevel. Ja, jeg er spillemand. Jeg er spillemand. Vi gnistring. Du kommer ned med lutten. Du har fundet den. Da du kommer over i soveværelset, ser du bare det her. Et stort soveværelse. Og du går ligesom ud på terrassen og kommer ud. Så er der det her store ligger og soveværelse. Der er lige så stort som det arbejdsværelse, I var i oppe i toppen, hvor statuen var. Der er en seng, et skrivebord og et skab. Og lutten står over i hjørnet. Flot lut. Ja, men før jeg går ned med den, så tænker jeg, om der ikke er et rum, hvor der er nogen, noget, en spand med vand og noget mad. Okay, så skal der ikke noget af det, du støder ind i nu. Men der var en dør helt nede, da I gik ind. Nej, der går jeg lige og tjekker. Og der er et køkken inden, og der er faktisk både noget vand, og der er faktisk mad dernede, brød. Jamen, så er jeg på farven fuld af brød og en spand vand, og går ned med. Ja. Du er en god, du er en god mand. Oh. I know. Må jeg, så, må jeg få min lut? Jeg begynder at blive, jeg begynder at få en lidt krillen i maven omkring det med den lut. Mm. Hvorfor det? Undersøgt. Kan du ikke spille på den? Ja, men jeg vil godt lige kigge på den der lut, fordi jeg er lidt nervøs for, at han kunne finde på at lutte os i søvn eller sådan noget. Men solen kan jeg sgu da. Solen er bart. Han ved godt, at der er magi. Magi i musikken, det er jeg nervøs for. Skal jeg undersøge hans... Ja, den er magisk, hvis det er... Den behøver ikke at være magisk, for han kan bruge den, vel? Er det ikke bare, den kan bare... Hvis han kan bruge den, så behøver den ikke at være magisk. Nej, nej. Når han spiller, så kommer magi, så den behøver sig ikke... Nu ved jeg det. Ja, du kunne godt have en viden. Nej, det har ved du faktisk ikke. Du har faktisk ikke nogen viden. Så kan jeg ikke rigtig stoppe det, jeg selv lige stopper nu her. Nej, nej, men udover at du kan lave et insight-check og tænke, at det er lidt... Du er altid undersøgt. Ja, men jeg laver et insight-check og ser, om jeg synes, at det er så underligt, som jeg synes, det er. Ja. Man kan jo godt synes, at det er lidt weird at være ved at dø. Og så vil spille lutten. Men det er også lidt... Men insight, det er jo ikke min stærke side, så det bliver 9'er. Ja, men du har ikke nogen fornemmelse af, han lyver. Nej, du har en fornemmelse af, du har en fornemmelse af, at her er en mand, der er hårdt såret, der har sagt, at... Han gerne vil spille. Han vil gerne have hjælp i... hvad hedder det? Hjælp til at hente Floris Eivind. Han vil have sin lut. Han er spillemand. Mm. Er Guds nåde. Jamen, vi har tidligere let efter, hvor Floris Eivind, så den idé er, vi vil ikke sådan... Nej. Oponerer vi vil ikke kan sådan hårdt. Kan du ikke tjekke den der? Eller hvad? Det er en meget, meget dyr lut. Floris Eivind er vores gamle edderkoppe eksven, ikke? Kan jeg lige tage og spille et par numre på den? Ja. Du kan mærke, den er, den er afbalanceret helt rigtigt. Du kan lidt... Afbalanceret? Nej, balanceret. Den er stemt til Guds nåde. Du lægger mærke til, at trådene derpå er de dyre. Det er dyre tråde. Det er det dyre tråde. Du fornemmer bare, at den har værdi. Det er her, I er gået ind i et hjem. Det er tydeligvis, han har penge. Han mangler ikke noget. Og så spørger han sådan en dyr lut som den her, det er jo bare noget, man kommer til. Nej, jeg er spillemand. Ja, tydeligvis en spillemand med midler. En af de dygtigste i landet. Ja. Hvor er din skatkiste? du spillemand, vil du sige mig med det samme. Ja. Hvor er din skatkiste? Som den gamle visegård. Ja. Du kan jeg spille som mand. Hver anden intelligent person, så lægger mine midler. Likvider. Lægger jeg selvfølgelig i en bank. Idiot. Men må jeg få min lut? Nej. Altså, okay, jeg giver ham lutten. Nej. Han tager den. Det er bare en lut, ja. Han stemmer den. Han spiller... Altså, det er... Han spiller godt. Han er vildt god. Okay, det er fedt. Men jeg har ikke nogen fornemmelse, at han er i gang med at kaste noget magi på. Han spiller den og kigger han på... Som så vanligt, virker op rigtigt. Og siger, hvis I kan finde Floris Eivind, som sagt, sværet er dit. Mm. Jeg skal bare finde ud af, hvordan jeg... Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan leve hernede, men tak for maden. I virker som gode mennesker. Og elver. Og alle elver.
Og mennesker med store ar. Og hyæner og ånden. Ja. Flot hø. Jo, det godt. Flot hø. Tak. Jamen, skal vi sige held og lykke, og så be on our merry way? Skal vi lige short rest? Eller skal vi lige short rest? Ja. Ja, men lad os ikke gøre det hernede. Jo. Skal vi ikke gøre det op i det komfortable soveværelse, oh, der er... Okay, så lad os gøre det. I går over. Yes. Vi går ud og lukker døren, så han kan være i fred. Ja. Short rester, jeg bruger nogle hit dice på at heal. Ja. Det kan I andre jo alle gøre, hvis der er nogen, der er skadet. Når man ja. Short rester, så får man hvilke spell slots tilbage? Ingen. Jeg troede bare, man automatisk skill, der gør, at du kan få nogen tilbage. Hit points. Nej, du skal bruge en hit die for at få dig til at gå op i hit points. Okay. Hvor mange er det, hun har? Hvor mange er det, man har, når man short rester? Du har en per level, men du kan selv vælge, hvor mange du vil bruge. Jamen, hvis jeg vil op og være fuld? Jamen, så du har jo 4 hit dice. Så det, du gør, det er, hvis du siger, at du vil bruge 2, jamen, så tager du 2d8 og slår, og så er det det antal hit points, du får tilbage. Nå, er den her en lille en? Hvad mener du, man har? Ja. For hvert level, du har, har du en kan du bruge... Og hvorfor skulle man ikke bare bruge dem alle sammen? Det, hvis du kan kun gemme, er skadet en lille smule, så vil du ikke... Så det kan du gerne gemme, så vil du gerne gemme den til en anden short rest. Fordi man kan kun bruge dem... En gang per long rest. En til du har long rest. Modtaget? Ja. Så det vil sige, at jeg kan kun slå en gang nu? Du har 4. Du kan så du kan vælge... Så jeg kan slå 4 gange nu? Ja, starte med at slå en gang. 5! Så er du næsten op på fuld. Ja. Så er du på 24. Det er jo meget tæt på. Skal lige se den. Men I går i soveværelse? Ja, det giver det ikke mening. Jo. Det gør jeg bare. Og tager noget mad ned fra køkkenet? Okay. Arcane recovery, det er den, du kan. Once per day, when you finish a showmatch, you can choose expended spell slots to recover. The spell can have a combined level that is equal to less than half your wizard level. Det vil sige, du kan få en anden level slot fri. Du kan få... Eller to første level. Ja. Er det ikke sådan, det skal forstås? Det er hans level halveret, ikke? A combined level. Hvad er hans combined level? Det vil sige, du er level 4. Det vil sige, du kan få to spell slots tilbage. Det vil sige, to første level eller en anden level. Ja, Jamen, det er jo en anden level, så, ikke? Det var det, jeg sagde. Det er også det, jeg har. Jeg er også blevet klog. Jeg kan også Dungeons & Dragons. Han har jo kun 8. Det er rigtig. Det er derfor, jeg fortæller det videre. Ja. Jamen, Ja. Coke rester. Jamen, i Benro, der er stadig en lille smule skrive på gaden. Men ellers ikke, ikke det store. Vi tager en short rest. Ja. Slår I nogle hit points tilbage? Ja. Hvad er det, jeg har i som kriger? Du har... 10. 1-10. 1-10. Den kan du slå. 4. Og 4. 8. Tilbage. Og han prøver igen. Og 6. Okay. Så du får 14 tilbage. 14 hit points tilbage. Hvad med min hyang? Skal den også slå, spørg? Ja, det slår jeg. Ja. Kan jeg imens jeg shortrester, kan jeg så undersøge lige det der svær? Ja. Nærstudere det. Du mærker, da du får det i hånden, at det er... Prøv, og du har simpelthen set... Der er simpelthen en ting, som jeg lige skal hente, fordi jeg gjorde nemlig det... Jeg håber, det er rigtig svært, som jeg sidder med. Ligesom. Det håber jeg også. Jeg investerede som i den her... I den danske udgave, ikke? Den oversættelsen. Og der lagde jeg mærke til, der er alt jo på dansk. Er det det, man kan købe i farvecigar? Det er det, man kan købe i farvecigar. Men der lagde jeg mærke til... Er det her reklamen, vi laver? Nej, det er ikke reklamen, men jeg skal lige se her medicin. Undersøger. Det er da godt nok smart, det på dansk. Ja. Fordi vi taler jo... Du har dansk. Et intelligensslag. Yeah. Intelligent, der kan du slå et mystik, et mystik. Er det ikke Arcana? Det er Arcana, ja. Der kan du få en fornemmelse af... Nu oversætter I tænkt. Jamen, det er fordi, der kan du få en fornemmelse om magiske genstande og sådan noget. Hvad hedder Arcana på dansk? Mystik. Nej, mystik. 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 Jeg slår 13. Ja. Jamen, har du plus noget? Jeg har minus 1. Okay. For er det godt, det du får en fornemmelse. Du ved, du kan mærke det magisk. Okay. Du kan mærke det magisk, og, men det er igen perfekt balanceret. Du kan holde det på en finger, ligger ud. Det er et, det er et short sword for dig, men det er tydeligvis i forhold til skiftets længde, at det er ikke lavet, det er umiddelbart ikke til en human, altså det er ikke til et menneske, det er lavet. Så det er nok et almindeligt svær, eller et long sword til en gnom, eller en halfling. Ja, er det ikke et elverblad? Hvad for noget? Nej, det er ikke tydeligvis et glade elver.
Nu kan jeg jo ikke bruge metalvåben, fordi jeg er wizard. Men kan man som wizard bruge magiske metalvåben? Eller er det kun Gandalf, der kan det? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det er meget, meget interessant at tænke. Det tror jeg ikke, du kan. Der er ikke noget om, at du ikke kan bruge metal. Du kan godt, jeg tror godt, du kan kæmpe med... Så skal det være noget, vi aftaler i den her verden. Jeg tror godt, du kan kæmpe med svær. Kan man det? Ja, det er ret simpelt. Som wizard? Jeg tror, i gamle dage kunne man ikke i Dungeons & Dragons, men du kan gerne. Men du... Nå, det er lidt om. Når du ikke er... Vi videre, mand. 2019. Crazy. Wizard, så svær. Jeg er stadig bare stuck i min cis-kønnede elver, altså. Det er fucking typisk mig, altså. Men du er ikke proficient med det, så du kommer til at have... Der tager du faktisk fejl, fordi at... det synes jeg, der er et eller andet sted, jeg er. Som elver. Lang og kort svær. Ja, du kan faktisk godt kende okay. Det er også været dumt, at du må træne i det, men ikke kan bruge det. Du ligger også mærke til... Jeg er lufttræner, det er bare sådan, du synes. Jeg står og kigger på det. Den gang, du mobber. Det er som om, du ved, det er magisk. Og du ved af en eller anden årsag, at det hedder single. Okay. Så er det heller ikke det svær, jeg leder single. Efter. Single. Nå. Okay. Det er ikke Kiras klinge. Nej. Umiddelbart ikke Kiras klinge. Dem vil du kan genkende med det samme. Ja. Single svaret. Ikke single. Du bliver single. Single. Ja, det er ikke single. Det er fordi, det er singler, så englene syngler. Jamen, Nå. Jeg udfører min pak på den, så jeg binder det til mig. Hvad betyder det? What? Ja, det betyder, at jeg binder sværet til mig. Hvad er det? Det er min warlock skill. Okay. Så kan jeg sådan altså, en short rest, så kan jeg udføre et ritual på det. Ja. Og så bliver det til mit pagtvåben. Det er ligesom i Avatar, okay. Hvor der så er de hvad kan det være, betyder det, at det er et pagtvåben? Det betyder, at jeg kan få det altså trylle det frem og få det til at forsvinde. Det her er svært. Ja. Okay. Det behøver ikke at være, at jeg selv... Sjovt, altså, som Timmy altid kan de der lidt syrede ting, ja. Ingen af os nogensinde så, har. Det er fordi, Timmy har gjort noget, jeg højst sandsynligt ikke har gjort. Han læser lektier. Inden jeg lavede min karakter. Læs de dumme regler. Fucking så, dumme regler. Det betyder, at altså, en warlock har en pagt, når de kommer op på anden level, tror jeg det er. Og der er tre valg. Og den, jeg har valgt, det er så... Hvad den er, tilfældigvis var det der. Pagtvåben. Ja. Ja. Det vil sige, at jeg kan vælge selv at lave et... Det var det, jeg gjorde i starten med en mace. Men jeg kan også udføre det som ritual på et hvilket som helst våben, som jeg finder. Og så kan du trylle det væk? Og så kan jeg trylle det væk. Og så bliver det til mit våben. Ja, så kan du trylle det frem. Men har du så forskellige mange slots, eller kan du kun gøre det med et våben ad gangen? Et våben ad gangen. Okay. Ja. Det vil sige, nu kan jeg ikke trylle min... arsenal bare. Ja, og hvad er fordelen i at kunne trylle det væk, i stedet for bare at putte det i lommen, om man så må sige? Hvis man skal igennem en... Ja. Prøve, hvordan er en vagt? Når igennem metaldetektor? Ja. Ja, okay. Hvis du skal ud og flyve? Ja. Hov, jeg vil gerne lige bede dig om at tage dit billede af. Ja. Det vil sige, jeg kan altid trylle det frem i den her verden og væk. Og... Ja. Nå, jeg er bare sådan lidt. Det er meget fedt. Du mærker, når du gør det. Du laver dit ritual. Det gør det godt. Det lykkedes, men du kan også mærke, at våbnet, det lige... Det gør modstand. Ja, du har lige en fornemmelse af, at det... Hvad havde det? Det er nok hørt hjemme hos mig. Det irriterede det. Ja, men det skal bare holde kæft. Det er et pigesvær. Det er mig, der besværer. Det væk. Okay. Jamen, I har short rested, I har spist, og... Er det ved at være morgen snart? Ja, nu begynder... Hænen og gale. Solen er stået op, alle ting har sender sine stråler op over himlen. Og I... hvad var det, jeg ville sige? Men i det samme, i det strålen begynder at komme, så mærker I et eller andet, der går igennem jer. Og I gerne alle sammen slå... Åh oh, nej! ...et intelligens... Jeg ved, om det var det, han talte om. Intelligens saving throw. Mm. Ja. Så det er bare ens intelligens modifier? Bare slå et intelligens, og så læg det til. 12. Ja. Ens intelligens, hvad med proficiency? Det lægger man ikke til. Nej, bare din modifier. Nej, det er bare din modifier. Er min som minus 1? Ja. Det er vigtigt at slå godt dem nu, ikke? Hvad slår du, 20? Ja. Okay. Hvad er det der 9 så? Ja. Har du plus noget? Nej, du har... Nej, vi er væk to minus. Okay. Så 9 og 13. Ja, jeg er 13. Ja, du er klar. Jamen, det er fint. Det virker som om, at... Nu skal jeg lige tænke mig om. Timmy, du får teknisk set en streg. Fordi du slår under 10. Du mærker... Man hører ikke sige det til de andre, men du lægger mærke til, når du kigger på din hud, at den er en lille... Du synes, den skinner på en mærkelig måde. Som om at det øverste lag er gennemsigtigt. Fedt. Som om du har været i vandet længe, og du har fået den der... Det er ikke, huden er ikke rynket, men du
fornemmer bare, at der er et eller andet. Du mærker ikke andet end det. I andre havde plus 2 på jeres slag. Timmy havde ikke plus noget, fordi han har fejlet det en gang før. Du skal sætte en streg der. Han fejlede det en gang før, siger du. Ja, det er anden gang. Ja. Shit. Næste gang dør jeg. Det, jeg ikke forstod, det var lige hurtigt ting, det var, at I skal blive under jorden. Godt, lad os gå og sove i soveværelset. Vi ved ikke, hvor tit de der pulser kommer. Nej, det er rigtigt nok. Det var bare sjovt. Men det virkede bare så dejligt med et soveværelse. Ja, jamen, det var skønt. Jamen, går I videre? Ja, vi get the fuck out of Dodge op til teatret. Okay. Altså oven på jorden nu? Kan vi næsten se teatret herfra? Ja, ja. Teatret kan I, vil I kunne se, når I kommer hen på det næste felt. Ja, vi går ind på det næste felt. Altså, jeg vil være lidt nysgerrig, at man kan gå under jorden. Der er en kloak, der var hen til teatret. Er det det? Om der er en kloak, fordi jeg er vildt, mand. Jamen, så skal der den. Jamen, der er en kloak, jo. Men der er ikke noget... Altså, så skal I ned og begynde at prøve at finde ud af kloaksystemet, og hvordan de går rundt i forhold til hinanden og sådan noget. Det er et felt, ikke? Jo. Det er to felter. To felter. For at komme derover. Ja, det er 19 felter. I bevæger jer. Det er bare to gange varvel. Hen på det næste felt. Så slå med en 20-siders kalier. Det er aldrig os. 4. En 4. Det er ikke nødvendigvis dårligt, jo. Det er heller ikke nødvendigvis godt. Ingen ved det. Okay, jamen, I kommer her, I går ned, I går stille og roligt hen ad gaden, og I ser et skilt til en eller anden årsag, måske fordi der kommer noget, der er sådan en tumultlyd indenfra, derinde, så ligger I med, det er en silkebutik. Står der, der står silke, og andet også. Silke. Okay. Og så kan du høre tumult derindefra, og en, der siger, kom væk! Og der bliver slået og slåsset lidt. Hvad sker der? Da du kigger ind, kan I se, der står sådan en mand. Han har sådan en quarterstaff. Og han står og slås med to glaspestramte. Mm. Han virker ikke sådan... Han virker ikke, som om han er, han er i panik. Det er som om, han godt kan ud at slås. Men det er stadigvæk to, så når han får skubbet den ene væk, så angriber den anden. Hvor langt væk er de fra os? De er inde i butikken. Der er sådan en butik derinde. Der er ikke noget vind. Hvor langt skal jeg gå? Jeg vil skyde på, du kan. Der er 10 meter hen til ham. Kan ikke lige hjælpe ham? Hælde ham out? Der er ingen grund til at lade være, kan man sige. Det skulle være. Jeg laver lige derover. Okay. Initiativ. Alle sammen. 10. 3. 8. 22. Okay. 4. 24. Du er først. Jeg skyder... ser de såret ud, de der to? Eller medtaget ud, eller sådan ja, svage? De ser herresåret ud, smadret og ødelagt, men du kan ikke se, hvor skadet de er. Okay. Så skyder jeg en fireball mod den venstre af dem. Yes. Slå. 8 plus... Du rammer. Bare have den meget skader du? Bare en lille lener. Du rammer den som træder et skridt, sådan vender sin opmærksomhed ud mod dig, og begynder at gå afsted. Hvilket resultat er ham, der han lige? Det er nemlig hans tur nu. Hvad er min tur? Ja, du er nummer... det var nummer 1. Jeg så 12. 2. 1, 2, 3, 4 og 5. Jeg er stadig gået på gaden. Ja, men ham der, han drejer rundt, og så knaller han lige den, der går væk fra sig i baghovedet. Den falder om. Chuck, siger han. Så vender han så om mod den næste. Fed type! så er det... Prøv bare tilbage. Dig, Kalia. Okay, hvad var det, jeg så lige der? Du så bare, at han drejede lige da den bevægede sig over. Den blev ramt af skuddet for Renars, vendte den så om og gik vendte sig over der. Så drejede han lige quarterstaff en gang rundt og knaldede den i baghovedet og sagde... Og så døde den? Så råb jeg ramt. Så råb jeg tilbage. Gik den i gulvet? Døde den? Ja, den døde. Så er der en til tilbage? Der er en tilbage. Okay, så går jeg efter den. Du løber helt, du løber hen i nærkamp. Jeg skyder den med en pil, jo. Nej, jeg er close combat. Og den har ryggen til, ikke? Med min plus 1. Slå. Du rammer. Nå, du har også sneak, for du kommer fra flanken. Okay, kraftedeme, jeg har næsten været det. 6. Du stabber den lige baghovedet, og den ene øje popper ud med kniven, og så falder den ned til jorden. Killer Kalia. Godt lavet!
Tak for hjælpen. Meget også to. Det var så lidt. Hvad synes I om butikken? Hvorfor mangler I noget? Hvorfor heroiske silkesælger i verden? Hvad hedder du, min gode mand? Mit navn er... Adric Famlehår. Famlehår? Åh, ja. What? Er det din silkebutik, Famlehår? Ja. Og det er ikke det på hovedet, kan jeg se. Han er... Helt skaldet. Nej, han er måne, men håret er trukket tilbage i en stram hestehale. Et sort skæg, der sådan er... Det er sådan et skæg, der bliver sat. Hans sorte øjenbryn, der stikker sådan lidt op til siden. Lidt vilde, men stadigvæk, som de skal sidde. Og du holder stadig op? Nej, jeg prøver bare at forsvare det her samlet ind igennem hele mit liv. Silkehandleren. Går du skulle prøve at lukke døren til butikken, så? Ja, men de kommer ind igennem det der åndssvagt store vindue, jeg har. Ja, sådan er det. Men man beskytter sin butik så godt, man nu kan. Det er selvfølgelig rigtigt. Hvad er der ellers? Hvad tror I? Er der frit i området? Tror I, der kommer kunder i dag? Må jeg komme et forslag til dig? Ja. Det der åndssvagt store vindue, du har, ikke? Parkedere det. Vil det være en god idé at hænge noget silke op foran, så de kan kigge ind og se, du er her? Du har helt ret. Men hvordan skal kunden så se alle de dejlige varer? Nå, kom indenfor. Jo, tak. Vi skal jo faktisk ikke indenfor. Vi har faktisk noget, vi skal. Vi er lige på vej over til teateret. Det her med præ omkring. Teateret, det er en lille... I fortsætter bare... Ja, det... 50 meter længere frem, så kommer... Kan I se teateret om hjørnet? Er der nogen, der er interesseret i silkevarer? Nej, ikke rigtigt. Du skal ikke have en lille charmeklud? Jeg synes, vi lukker røven. Nå, det er bare, fordi jeg ved, den charmeklud, du render rundt med, den har Kalia haft op i numsen nærmest. Altså, så hvad du har lyst til at skifte? Ej, det er ikke numsen, man bedre ud af. Jeg sagde også nærmest. Den fik hun, så det er en ny en. Okay. Nærmest. Kan du have en fortsat god dag? Jamen, tak for hjælpen. Ja. Det var så lidt. Og hvis... Jeg får lyst til et hygge hejse. Jamen, hygge hejse, men hvis I ser nogen på vejen, så er tilfældigvis, det ser ud som om, de mangler silke, så send dem i denne retning. Det kan du lige tro, vi gør. Han begynder bare at rejse ting op inde i butikken, og han virker stille. Han virker... Jeg visker til Anna, what a retard, når vi går. Takes one to know that. One. Yeah. I heard that. Jeg siger, takes one to know one på gnom. Ja. Hvilket jeg også kan. Nej, øv. Jamen, I bevæger videre, og skal I slå min 20'er igen? Nej, ved du hvad, nu kommer I jo hen til... I kommer ind her. I kommer til sådan en af kanalerne. Og på den anden side, det ser I det flotte teater, der står op. Det er et amfiteater. Udendørs. Det er ligesom skyggerne er lavet... der er skygge, når man sidder, men det er lavet med sådan nogle store sejl, der er hængt ud over. Det er rigtig flot. Det er et flot teater. Kanalen vil også betyde, at vi måske kunne sejle herfra? Det er meget muligt. I kan sejle... Hvorfor ikke I sejle henad? I kan sejle tilbage nærmest der, hvor I kom fra. Fordi når I længere fremme, det kan I så se på, når I kigger op på tredje hævning, som er næste år, der kan I se, der kommer sådan en vandfald, så det kan, I kan ikke sejle den vej. Strømmen går væk fra teateret. Eller, det går... Men I kan dreje det, og så kan vi dreje ud af det. Ja, ja, ja. Men vi kigger jo efter en nedgang. Ja, men der er en dør, der er ligesom der er teater, og så er der en dør, som man kan gå ind af. Det kunne godt ligne, det er en flot dør, men og der er udsmykning og figurer, og man kan se, der er sådan værker. En af en eller anden årsag genkender I, at selv Dorsen Malier, han er tegnet på som den her helteagtige tyv, kendt for Isnar. Tyvekonger Isnar. Jeg lytter ved døren. Jamen, det du bukker ned for at lytte, så bliver døren åbnet. Foran jeg står, Floris Eivind. Floris, hvor er det godt at se dig. Jeg har ventet jer. Og det var 8. afsnit af Stemmernes Tårn. Sæson 2. Sæson 2. Husk, subscribe, like og kommenter. Ja. Er det det, man siger? Og køb det der i farvecigar. Ja, køb det. Vi skal bare gå mok i farvecigar. Ja, gå mok i farvecigar. Gør det. Det der. For procent. Nej, men vi vil gerne have flere penge, mand. Ja, flere penge.